Jeg har skrevet en bog om populisme, fordi jeg mener, at den i høj grad er misforstået. Folk har fået indtrykket af, at når vælgerne flokkes om populister, så er det på grund af deres snedige metode, hvor de iscenesætter sig selv som folkets repræsentanter over for eliterne. Jeg mener, det er at gøre det alt for enkelt. Fordi sagen er den, at der er en fællesnævner mellem alle populister, og det er, at de har fokus på forskellige negative konsekvenser af globaliseringen. For nogle betyder indvandring mest lige mod indvandring, for andre er det økonomisk ulighed, men det er simpelthen det, som forener dem. Og grunden til, at jeg tror det, det er, fordi jeg kan se, at alle de klassiske magtpartier er i gang med at overtage populisternes dagsorden, og de steder, hvor de har held med at gøre det, ja, der stemmer folk på de gamle partier igen.